Time can never be your trusted friend or your sworn ally. No, it's the harshest mistress. Godt, jeg sidder lige lidt løst. Hej, velkommen i dag til vloggen. Lige nu på vej hjem. Jeg har ikke fået filmet den der video nu, som jeg skal. Men så den skal jeg filme som det første, når jeg kommer hjem. Fordi planerne blev ændret lidt. Jeg skal have Freja her senere klokken 4 her omkring, så jeg skal lige nå hjem, filme den her. Forhåbentlig nå at filme den helt færdig. Så skal jeg op og handle til aftensmad. Det kan jo godt være, vi gør det, når Freja hun kommer. Så skal vi se, hvor lang tid det tager at filme. Men jeg skal i hvert fald nå at filme den her i dag, så jeg kan redigere den i aften. Yes. Men lad os komme hjem. Og så fik jeg lavet den video. Nu skal jeg lige rode lidt op. Jeg skal fucking nok redigere vlog, man. Vlog! Jeg skal nok nå det. Nu skal vi i hvert fald bare rode op. Vi ses lige lidt igen. Så har vi fået besøg af prinsessen. Prinsessen i egen høje person. Jeg tror, at vloggen her, den kommer til, eller den, der skal op i dag, den kommer lidt senere op her og redigerer, når hun er lagt til at sove, fordi at jeg gider ikke sidde og redigere, mens jeg har hende. Vi skal rigtig putte og lege og hygge og op og handle nu. Så nu går vi op og handler til aftensmad og til snack til i morgen, når vi skal i sol. Logisk have. Men lad os komme derop. Så vi ender at handle. Al snack og sådan noget pjat. Drikkenrøv, drikkelse. Nu skal vi bare hjem igen. Fuck, det er varmt, mand. Jeg lige har skiftet til skjort. Drøvlyvhovedet, mand. Klokken den er, den er kun lidt over 10. Freja hun sover. Og jeg har sindssygt ondt i hovedet, jeg har. Jeg sidder og redigerer lige siden hun sover klokken 8. Åh, mit hoved. Jeg fik redigeret vloggen, den kom sådan rimelig sent op i dag. Og så fik jeg, nu har jeg fået sådan redigeret, sådan lige roft, har jeg redigeret sådan næsten det hele af videoen. Den reklamevideo, så spørger Kasper. Og så vil jeg redigere resten i morgen aften. Efter jeg har været til med i morgen aften, det er der ikke det. Jeg vil redigere resten af i morgen aften, fordi jeg skal redigere den vlog. Især lige nu skal jeg redigere nu her, efter jeg slutter den. Fordi vi skal i sol og til møde, og der er masser af ting, så for at jeg ikke skal stresse rundt i morgen, så er det bedst, at jeg redigerer nu her i dag, i aften, i nat, eller ikke i nat, inden jeg går i seng. Så bare tak, fordi I så med. Der var et eller andet, jeg ville snakke om. Jeg kræftede mig ikke huske det nu. Det havde et eller andet, jeg skulle sige. Det er sikkert det, så det ikke været vigtigt. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Det har ikke været en særlig lang vlog i dag. Fordi jeg egentlig mest af alt bare har leget med Frejsen. Med Freja. Okay, skal jeg ikke stoppe det der. Men ja, I må hygge jer. Åh, hvor fanden ikke ondt i hovedet i morgen. Jeg kan simpelthen ikke knække den. Nu skal jeg lægge op. Det skal I ikke gøre. Jeg tror, jeg skal til massør på det. Jeg har aldrig været til massør i mit liv. Jeg tror virkelig, min krop vil have godt af det på en eller anden måde, for jeg føler virkelig, at den er ødelagt. Min nakke. Min nakke er i hvert fald ødelagt. Tak fordi I så... Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej.